De fleste beundrer byvåbnet af blomster i Ishøj, men de færreste ved, hvad det betyder. Ishøj Kommunes byvåben så første gang dagens lys i 1952. På byvåbnet er de tre landsbyer, Torslunde, Tranegilde og Ishøj landsby, repræsenteret. Øverst til venstre i byvåbnet er Torslunde symboliseret ved både Tors hammer og under der et kors. Tors hammer hentyder til navnet Torslunde, som betyder en offerlund for guden Tor, hvor korset hentyder til kristen tid. Øverst til højre er Tranegilde symboliseret ved et jagthorn, da en del af kongens jagtdistrikt eller en af hans vildbaner fra starten af 1600-tallet til slutningen af 1700-tallet omfattede dele af Tranegildes marker. Man kan stadigvæk finde en af de gamle vildbanepæle i nærheden af Ishøj Dyrepark. Nederst i byvåbnet er Ishøj landsby symboliseret ved tre høje, som hentyder til de bronzealderhøje, der førhen lå nær ved Ishøj landsby. Et gammelt sagn fortæller, at kæmpen Ise lå begravet i den ene. Der kan læses meget mere i bogen om Ishøj, skrevet af Else Trier.